Jeg vil vise, hvordan man downloader Google Drive til sin computer. Jeg er inde i Google Drive i browseren og går herop i øverste højre hjørne på tandhjulet, hvor der står Indstillinger. Og jeg klikker og vælger Download Drive. Og her vælger jeg igen, går ned på Download Drive og vælger Mac og Windows og klikker. Jeg trykker Accepter og Installer. Og så henter den Google Drive. Jeg kan se filen hernede i nederste venstre hjørne. Og så klikker jeg på den. Det skal lige siges, at kører man med en anden browser end Google Chrome, så skal man et andet sted hen og finde sin hentede fil. Det er lidt forskelligt fra browser til browser. I nogle browser vil den også åbne automatisk. Men i Chrome, der skal jeg hernede i nederste venstre hjørne og trykke. Og så vælger jeg kør. Og så bliver jeg spurgt, om jeg vil tillade, at programmet foretager ændringer på computeren. Det siger jeg ja til. Og så er det ventetid herfra. Det kan tage mere eller mindre tid, alt efter computerens hastighed. Nu står der, installationen er fuldført. Og før jeg tager stilling til det her vindue, så trykker jeg lige luk. Her står der, mød Google Drive til din computer, og jeg trykker hernede også til højre, hvor der står, kom godt i gang. Nu skal jeg logge ind. Den har allerede skrevet mit brugernavn. Det er ikke sikkert, den har det hver gang. Ellers så skriver man selv sit e-mailadresse her, sin horsenskym.dk-adresse. Og skriver sit kodeord nedenfor. Og klikker Login. Og jeg trykker Næste, og Næste, og Næste, og Udført. Nu åbner Google Drive mappen på min computer. Og jeg kan se her, at den allerede har opdateret med de filer, der lå, der jeg også før kunne se i mit Google Drive i browseren. Jeg klikker lige væk her og viser, hvordan jeg altid kan finde mit Google Drive på computeren. Det gør jeg ved at klikke nederst til venstre i vinduet, hvor der står Start. Så går jeg herop på min personlige mappe. Og så ligger Google Drive her. Jeg dobbeltklikker, og her har jeg så adgang til mine dokumenter i Google Drive.